Velkommen til Harrestrup Skole og Fritid. Det første år, hvor vi faktisk er vores rigtige HSF-skole. Dagen i dag er programsat sådan, at børnene faktisk arbejder med skolens vision. Skolen har her det første år beskrevet både sin mission og sin vision, og en af de ting, der står i visionen er, at vi ønsker, at børn skal elske at lære. Og i dag, der skal børnene arbejde med, hvordan elsker vi at lære. Og det skal de gøre både med at prøve nye undervisningsformer, men også med paneldebatter og ved at have nogle opsummeringer sammen med noget af resten af skolens ledelse. Hvad synes du er godt ved skolen? Jeg synes, der er mange gode lærere. Det er et godt miljø til at lære noget i. Jeg synes, det er lettere at lære noget på den her skole. Fordi der er jo ikke så mange elever i hver klasse. Jeg kunne godt prøve, det er nok lidt svært, ikke? Men bare ansætte flere og prøve, de prøver deres bedste. Vi har haft nogle gode lærere. Der er også nogle lærere, der har stoppet. Man har kendt dem i et stykke tid, og så er de bare stoppet. Jeg vil sige, det vil være lidt mere federe, hvis det var, at lærerne blev der mere. Fordi man har lavet sådan, man er blevet knyttet til dem og alt muligt. Så. Har det været en spændende skoleudviklingsdag? Ja. Det var godt. Jeg kan bedre lide lidt udendørs aktiviteter, bevægelse, løbediktat, alt sådan noget. Nu har I jo snakket om, hvordan man kan lave god undervisning, og hvornår I synes, det er rigtig lækkert at lære. Det er noget, vi arbejder på her. Det kan I se heroppe på tavlen. Der står, at vi vil gerne lave en skole, hvor eleverne elsker at lære. En skole, hvor underviserne er inspirerende. Jeg kan godt lide, når man blander fagene. Det fungerer godt, når jeg har en voksen sådan lidt for mig selv, som kan forklare mig det godt. Og jeg synes faktisk også, at mange af de lærere, jeg har, er ret gode til at forklare mig, hvad det er, jeg skal. Det synes jeg. Jeg synes faktisk, det har været en kæmpe succes. Børnene har været med til at være rundt i alle klasser, være med til de forskellige undervisningsforløb, de forskellige klasser har lavet, og har deltaget aktivt, alle børnene, føler jeg. Jeg synes, jeg kan mærke i min klasse, at hvis der kommer medbestemmelse med ind over, så er der en meget større villighed til at deltage i undervisningen. Quizzen, som vi kørte igennem i vores klasse i dag, var drengene selv med til at bestemme, hvilke kategorier vi skulle igennem, og de har selv formuleret og udformet spørgsmålene, og de var meget stolte af det arbejde, de havde udført. Vi har brugt meget tid på ligesom at forberede børnene på, hvad der skulle ske i dag, og vi har snakket meget ind i, hvad du synes er sjov læring, og så er der mange, der er kommet op med forslag som forsøg, synes de er sjov at prøve at lave, og noget man kan tage med ud i skolegården, eller noget aktiv læring, om det er at køre på en mooncard, hente et diktat, hente et bogstav. De indtager den her underviserrolle, de er en form for eksperter på det område, vi nu har undervisning omkring.